Altså ting, jeg overrasker mig, det er, at de jo faktisk næsten, altså de kan næsten lave en historie i det her program lige så hurtigt, som de kan skrive det. Og det, hvis nu er bokser væk, og det er bedre interface, så tror jeg, de kan lave en sammenhængende historie lige så hurtigt, som de kan skrive det. Så er der adgang for nogen, som aldrig vil skrive en historie. Altså så har de adgang til ligesom at konstruere noget kunst, hvad jeg lige vil sige. Hej, det er Thor fra Ugly Duckling Games. I dag, der skal vi kigge på Dramadronning, som er et multiplayer sandbox storytelling spil. Lad os starte med at kigge på brugergrænsefladen. Først så har vi hovedmenuen, hvor vi starter og stopper i virkeligheden. Så har vi et manuskript, hvor vi kan oprette roller, hvor vi kan oprette replikker, hvad de forskellige roller skal sige. Så har vi instruktionen, hvor vi kan se scenen, og hvor vi kan instruere skuespilleren i, hvordan de skal bevæge sig rundt, hvilken gestik de skal bruge, time, hvornår de skal sige deres replikker. Så har vi casting, hvor vi kan vælge, hvordan de enkelte skuespillere skal se ud. Og endelig har vi scenografi, hvor vi dels sætter lys, men hvor vi også sætter rekvisitter på scenen, og hvor vi vælger bagtæppet, hvad der skal være på scenen. Så, den bedste måde at opleve det på, det er nok at se det. Så nu laver jeg et hurtigt teaterstykke, og så kan I jo se, hvordan det foregår. Det jeg gerne ville med det her teaterstykke, det var at fortælle historien om Ask. Ask er en ung mand, der spiller rollespil. Så det første jeg gjorde, det var at lave tre skuespillere. Ask og hans to venner, Karina og Ole. Og så besluttede jeg mig for at sætte stykket om natten ude i en skov. Og det gjorde jeg, fordi jeg gerne ville give en atmosfære af ensomhed. Og jeg tænkte, en alene i en skov om natten, det var sådan ret ensomt inde i mit hoved. Samtidig med tænkte jeg, at det der med at være klædt ud og være alene, også var ret ensomt. Hvis man er klædt ud og er sammen, så giver udklædningen et stærkt fællesskab, tænker jeg. Men hvis man er alene og klædt ud, så er det faktisk ret alene. Så jeg vil gerne fortælle den her historie om Ask, der føler sig rigtig alene, udklædt ude i skoven alene, og så finder han noget, han rigtig gerne vil dele med sine venner. Og hvordan det så spænder af, det kan I se til slut i den her video, hvor jeg viser det værlige stykke. Som I sikkert vil se, så er Dramadronning ikke et traditionelt læringsspil. Der er ikke nogen fastsatte faglige mål, der er ikke nogen specifikke færdigheder, der skal trænes. Det handler langt mere om at bruge spillet som en meningsgivende ramme for de ting, som eleverne alligevel skal lære. Det kan være alt fra kommunikation og samarbejde til skriftlig fremstilling eller noget helt tredje. Det er virkelig læreren selv, der kan putte indhold i det her. Når vi tænker undervisning på den måde, så er det fordi, vi baserer vores didaktik på skolens spiltilgang, som er vores egen unikke spilbaserede undervisningstilgang, som gennem et stort forskningsprojekt sammen med Aalborg Universitet i København, Egmont Fonden, VIA og UCC, altså de to store læreruddannelser i Danmark, og så en række danske folkeskoler, har vist at være helt vildt effektivt, særligt i forhold til de elever, der normalt ikke engagerer sig fagligt og socialt i skolen. I forhold til den gruppe elever, så kan den her måde at undervise på, som Dramadronning så er baseret på, kraftigt reducere fagligt pres og oplevelsen af tvang hos de her elever. Det vil sige, at det her med, at de gør ting, fordi de er bange for konsekvenserne ved ikke at gøre det, den kan faktisk fjerne for de fleste af de her elevers vedkommende. Samtidig ser vi en tilsvarende stigning i trivsel hos de her elever allerede efter få uger med spilbaseret undervisning, baseret på vores tilgang. Jamen, så er deres trivselsmålinger faktisk på niveau med deres klassekammeraters. På tværs af alle eleverne, så kan vi se en øget faglig motivation. Altså, de får simpelthen mere lyst til at deltage på deres egne præmisser, i stedet for på skolens præmisser. Vi kan se, at de får forbedret sociale relationer. Det vil sige, at de bliver simpelthen bedre venner og skaber nye relationer til hinanden, også uden for skolen. Og så viser det sig faktisk også, at pigerne er dem, der er allergladest for, at vi tager spil og spilbaseret didaktik ind i skolen. Mange af de resultater, som vi har set i skolens spilprojektet, kan vi også se i de data, vi har opsamlet fra vores første beta-tests, blandt andet fra Østerskov Efterskole, hvor vi var oppe i december 2019.
der kan vi med målingsværktøjet C-Plug se, at elevernes pres for at præstere hinandens øjne er kraftigt reduceret. Faktisk kan vi se næsten 25% reduktion, samtidig med, at vi kan se en 16% stigning i elevernes lyst til at deltage. Så det, jeg tænker, man gør, når man kommer herop, det er, at man fortæller, hvad titlen er. Og nu ved jeg godt, at det kan være virkelig svært for jer at fortælle, hvad jeres det handler om. Det har mig og Esben også nogle bud på bagefter. Det er nemlig noget postmodernistisk. Det er sådan en kommentar til det senmoderne samfund. Det kommer lige til. Vi kalder det for de mange rum. Yeah. Vores beta-test har vist, at dramadronningen lægger op til refleksion omkring kommunikation og virkemidler, som ellers kan virke ret utilgængeligt for eleverne. Hvad fungerer i det her, og hvad fungerer ikke? Altså, jeg kan godt lide, at der næsten er ingen form af scenografi. Det er bare farver. Og det bringer ikke blandt andet. Det kunne faktisk lige så godt være lidt virkelig abstrakt teater. Ja, det kunne du bare. Det er en håndvask. Jamen. Jeg vil sige, at alle de dybe lag af symbolik, der virkelig får os til at tænke, det virker fantastisk. Eleverne bruger dramadronning til at fortælle seriøse historier. Der er jo frisning. Der går op. Literally, what is your problem? I'm doing all this for you. You're making me feel uncomfortable. No, you're making me uncomfortable. Why can't you just accept that I'm a nice person? I'm doing this for you. Eleverne bruger også dramadronning til at fortælle sjove historier. Aha, det er en bastard. Nej, ikke dig igen. Jo, det er mig. Jeg skal kødarm uden kødarm, og jeg har fået en metalarm. Og hævntost. Ah, bang, og fuck dig. Endelig vandt jeg. Fake to black. Der var også elever, der brugte dramadronning til at fortælle jokes og reproducere memes. Why was the skeleton lonely? Fuck off. Why? Because he had nobody to grow with. Multiplayer-strukturen i dramadronning lægger op til masser af kommunikation og refleksion imellem spillerne. Jeg tror godt, jeg ved, hvordan han skal se ud. Ja. Passer det ikke meget? Det er utrolig meget. Han kan også få sådan lidt sørøvergear på, men er det ikke fedt, at han bare er... Han er bare skelet. Det synes jeg. Jo. Det ser fedt ud. Så lige med, hvor det skal foregå henne. Det er jo, om det skal være dagligstuen eller på piratskibet. Det må jeg lige finde ud af. Altså, det sværeste, det jeg er i gang med, det er at finde ud af, hvordan skal gerningsmanden se ud. Nu er det skrevet mand, men det er vel ikke nødvendigvis en mand? Det er ikke nødvendigvis en gerningsmand. Det er underligt, hvor mine venner er blevet af. Jeg har sådan glædet mig til en sjov aften med rollespil sammen med Ole og Karina. Nå, så må jeg hellere prøve at finde et sted at sove. Hov, hvad er det? En guldskat? Jeg glæder mig til at dele med mine venner. Endelig alene. Ja, fedt, vi slapper af med Ask den nørd. Jeg synes, at dramadronning er et rigtig fedt redskab, og jeg kan forestille mig, at det kan bruges på en masse altså, virkelig interessante måder i undervisningen, og kan i hvert fald gøre undervisningen lidt sjovere. Jeg kan godt forestille mig at bruge dramadronning i min fritid, hvis at... jeg for eksempel havde interesser inden for litteratur eller screenplays eller bare teater generelt. En af problemerne, hvis du har altså hvis du må råbe at gøre, det er, at nogle gange har de ingen historieforståelse. Forstået, at det er jo ikke bare et spørgsmål, om de ikke kan læse. De forstår ikke, hvordan historien er struktureret.
Så når vi sætter os ned og ser et eller andet, så er der, så bare fordi det er den genre, det siger bare klik, så forstår vi med det samme, hvad der foregår. Det gør du ikke, hvis du er ordblind, ikke altid, fordi din historieforståelse er simpelthen så ringe. Så det er sådan noget med, at det er sådan, at du skal sidde og arbejde for rent faktisk at finde ud af, hvad der foregår. Så kan du slet ikke tolke historien, vel? Men en af de ting, der virker, det er, hvis du kan få dem til at fortælle historier, og finde ud af, hvorfor er det her en bedre historie. Og der vil det her være et super værktøj, tror jeg. Især hvis de selv får lov at indtale replikkerne. Fordi så er der ingen skriftlige barriere.